Nå, var motoren ned der nu? Upti, det er vores første fødsel. Ja. Er der? Så er vi sgu kommet på havet. Det er holde. I dag. Det er alt for lækkert. Vi er kommet ud i vores egen jolle. Ligger lige ude fra Nørre Lyngby, og deroppe der ligger Åbjerg Knude. Vi ser, om vi kan fange nogle fisk. Så har vi endelig fanget en fisk. Alt for lækkert. Der er en makrele. Det var sgu da utroligt. Hvordan? Vi skal tidligere have gang i køletasken så. Bum! Så er der anden. Og til du lægge. Det er på vej op fra bunden, ja. Ja, okay. Jamen, når der svømmer sådan en der rundt, den svømmer i stimer. Ja, så det er altså bare ud. Sådan. Halløjse. Og vi har ellers lige ramt en masse makraller her for lidt siden. Vi har... Flemming han har taget paternoster, altså det rødspætte, for at fange på. Vi sidder med lidt hornfisk på bunden for at se om der er noget liv dernede. Og Claus og jeg, vi fisker med blink og så makrel for at fange lige nu. Og vi har også lige stødt på et par små stimer med makraller. Vi har nok fanget en 15 stykker eller sådan noget nu her. Det er alt for lækkert derude jo. Vi er bestemt ikke presset, bare fordi vi ikke fanger fisk hele tiden. I kan se der. Sådan der. Der kan ikke gå helt galt. Sidder nyere. En af Nordjyllands bedste udsigter her. Åbjerg Knude fra havet. Det bliver ikke meget bedre. Jeg har en bitte sorgelse på der, jeg skulle måske nok have haft noget, der kunne trække lidt dybere, men der er faktisk ikke ret dybt her, hvor vi er lige nu. Der er 5-6 meter, vil jeg tro, eller sådan noget. Det er ikke meget mere i hvert fald. Men det er alt for lækkert. Alt for lækkert. Det er vi ligeglade med. Du har fanget et eller andet på bunden? Ja. Ja, jeg sagde jo nok, de var her. Sådan, mand. Det er også. Det er et pikvar. Det er et pikvar. Olé! Har du fanget sådan en far? Nej. Ny PR. Alt for sejt. Men den er vist ikke. Ej, den er desværre ikke stor nok, men men den er fanget. Sådan, mand. Pikvar også. Alt for fedt. Nå, tillykke med. Jo, tak.